Du er blevet samlet op i vejkanten, nøgen. Ja. Af en lady. Ja, en ung dame, ja. Ja, det skulle man egentlig tro kunne føre til noget, men det gjorde det heller ikke. Jeg ved ikke... Markle Feber. Ja. Oh, ja. Det modsatte af en ladies man. Der, jeg ved ikke, om nogen af jer har været på sommerferie i Vestjylland. Med lang historie kort. Jeg går nøgen langs landevejen, og... Nej, det der skal... Jeg er altid på sådan en sommerhustur, hvor ja. Vi er en stor flok gutter afsted, og så er vi alle sammen blevet lidt interesseret i sådan noget river rafting. Sådan nogle klip på YouTube, hvor de er i Colorado, og der er store bølger, og det ser vildt fedt ud. Og så besluttede vi os for, at det kan man også i en dansk å. Ja. Og det kan man ikke. Det er ikke mig, der planlagt turen, det er en, der hedder Kasper. Han har garanteret, at det tager en halv times tid, og det er bare hygge. Man kan lige have en øl i hånden. Det ender med at tage 4 timer, før jeg kommer i land. Ja. Så jeg har ikke taget solcreme på. Jeg bliver mere og mere forbrændt, og vi bliver ligesom skilt fra hinanden også på åen. Så det eneste, der holder mig med selskab, det er bare myg. Altså, jeg er helt forbrændt og hævet af myggestik, og jeg prøver... Det lykkes for nogen af dem, kan jeg se, at komme op, men hvis man forestiller, du kommer langs åen, så er der bare brændeller på alle sider. Ja. Så man kan ikke rigtigt. Og der er trods alt strøm i, så det lykkes for nogen af os at komme op. Ja. Det var en lille sidestorie, der har jeg så fået at vide, da jeg kom tilbage til sommerhuset, at de var kommet ind på en mark, hvor der var køer og en enkelt tyr. Og så løbet i panik, og 4 af dem har set, at der er et strømmehegn. Nummer 5 opdager det ikke, så han er løbet direkte. Jamen, skrækkeligt. Jeg kommer langt om længe til sådan en lille bitte bro, hvor man sådan lige kan få fat, kravler så op, og jeg har haft røven nede i vandet i lang tid, og det er virkelig koldt. Så jeg er sådan helt solbrændt og varm, og også koldt. Og jeg er lidt hypokonder, så jeg er bange for, at jeg bliver forkølet af det her. Ja. Så jeg beslutter mig bare for, at jeg har set i et program, at man må ikke have koldt og vådt tøj på. Det tager bare af. Ja. I håber, at solen kan redde mig. Ja. Så der går jeg egentlig bare langs landevejen. Ja. Fuldstændig nøgen og forbrændt. Så kommer der pludselig en sød pige og samler mig op. Og det, jeg synes, der er så fint ved det, det er, at det er ikke et tilfælde, at hun er kommet for at hente mig. Der er sket det, at hendes far har kørt forbi og har set mig, og har kørt direkte hjem til hende og sagt, skat, det er nu. Så er man i udkants Danmark, ikke? Så er vi i udkants Danmark. Der er en bejler! Ja. Rød bordet! Og der skal selvfølgelig lyde tak, men det synes jeg stadig var så vildt. Hun kører mig tilbage til sommerhuset, og det... Jeg ved ikke, det siger måske lidt om, hvor desperat man kan være som mand. Fordi jeg har jo lignet noget, der er løgn, men jeg forsøger faktisk at lægge lidt an på hende. Ja. Og det bliver ikke til noget, og jeg får sagt til hende, det forstår jeg også godt. Altså, kig på mig. Jeg er jo fuldstændig hævet og et op af myg. Lyserød nærmest på det tidspunkt. Så jeg får sagt til hende, jeg forstår det godt, jeg ligner dybest set en gris. Og der synes jeg stadigvæk meget sjovt, hun siger til mig, det er jo ikke så meget det. Den der slags udelukker ikke romantik på disse kanter. Ja, det... Ja, nej, men det... men det, jeg synes, der er meget fint ved historien, det er, at jeg optræder på gymnasie i kommunen mange år senere. Og hun hører så, at der er snak om det, og jeg ender med at finde hende på Facebook. Ikke på den måde igen. Og det viser den dag, hun arbejder i et af verdens største fragtfirmaer. Er det startet med lille mig? Det har været et lille step. Og jeg vil gerne anbefale hende, hvis man skal noget fragtet. Jeg kom frem lynhurtigt og uden en skram. Ja. Markle Feber!